Nej, det er uheldigt. Ja, det er også godt for dig også. Helt ikke godt nok, man. Jeg vil bare reload. Jeg gad ikke kigge ned, hvor mange skud jeg havde, så jeg var sådan at reload, det var. Det kan jeg gøre, I guess. Nå, tak, det er det, de gjorde. Jamen, jeg tænkte ikke, han ville... Jeg tænkte ikke, han ville push, hvor nu gjorde han mig. Det ville jeg heller ikke. Det var egentlig godt nok spillet af dem, så jeg blev også skyldt med det. Hvad var det? Fuck, hvor øver han, mand. Okay. Ja, det er bare en lyn hurtigere deroppe af, eller? Nej. Lol, Toby.